Sådan kan du som klubfællesskabsmedlem hente op til 4 billetter til hver Randers FC hjemmekamp. Klik på login op i højre hjørne. Indtast din e-mail, som du har hentet dit medlemskab med. Log ind. Klik på den pågældende kamp. Vælg de unumrerede områder. Indtast op til 4 billetter. Tildel en e-mailadresse til hver billet. Vælg efterfølgende billettypen klubfællesskabsmedlem. Klik på tilføj en rabat. Aktiver rabatten. Sig ansøg. Gentag proceduren for de 4 andre billetter. Klik videre på næste. Klik videre på næste. Afslut transaktionen. Du kan nu vælge at hente billetterne på en sms, så du får dem tilsendt. Eller du kan hente billetterne til print. I dette tilfælde henter vi billetterne til print. Herefter printes billetterne ud og medbringes til stadion og scannes. Vi glæder os til at se jer på GFU Spark Randers. Rigtig god kamp.